Hej så, og velkommen til den her vlog, som er en sådan ser en uge i mit liv ud vlog. Jeg har tidligere lavet et indlæg eller det, hvor jeg giver et indblik i, hvordan sådan en helt almindelig uge i mit liv ser ud, og det har jeg taget rigtig godt imod, så det tænker jeg, at vi gør igen. Men nu bliver det i form af en vlog, fordi jeg har jo sagt en milliard gange før, at jeg skal være bedre til den video, og det skal jeg bare. Så jeg tænker, at I skal følge mig lidt i den her uge her. Det er en lidt halvtravl uge, hvor jeg har forholdsvis mange ting på programmet. Jeg har rigtig mange ting, jeg skal nå, og ting, der skal lukkes og så videre, fordi det er en uge, der ligger mellem to forskellige rejser. Jeg er lige kommet hjem fra Cypern i lørdags, og på fredag tager jeg til USA. Det er mandag i dag. Klokken den er 7:30, og jeg sidder lige her med en kop kaffe. Jeg har været også kl. 6, fordi jeg skulle ud og løbe en tur med Christina. Og derudover så har jeg ret mange ting, jeg skal nå i dag. Det er bare sådan lidt kedelig dag. Vi filmer en gang. Er du klar til at tage billeder? Nej. Er det blevet tirsdag, og jeg står lige her hjemme i min stue, og foran mig så har jeg det, der nok bliver ugens travleste dag. Lige så skal jeg ned til The Powder Room og have lavet mine vipper, så de er klar til USA. Og derefter så skal jeg mødes med Amalie og Lav over på Bloggers Legekontoret, fordi vi skal filme en video i forbindelse med et samarbejde, vi skal lave med Bæk Søndergaard. Og så skal jeg klippe den video, og når det er gjort, så skal jeg til et event i forbindelse med et samarbejde, jeg laver med Philips. Så følg med en gang. Langt om længe hjemme på Nørrebro. Det har været en mega god dag. Sindssygt travlt. Nu har jeg købt takeaway, som jeg bare skal ind og spise sammen med min veninde Anne. Og så skal jeg faktisk redigere lidt mere video. Og så ses vi bare igen i morgen. Det skete det i går, at en af mine bedste veninder fødte en lille pige, så hende har jeg været oppe at se her til formiddag. Men nu er jeg lige kommet til Christianshavn, hvor jeg skal have lavet min hud inde hos Anne Skincare. Og derefter skal jeg lige op til et PR-bureau, og så skal jeg hjem og arbejde, og så skal jeg spise hos min søster. Så som jeg har sagt til alle de andre dage, kom med en gang. Klokken 17, og jeg er lige hjemme på Nørrebro og vente for en kort bemærkning. Nu er den selv lidt fucked ud, fordi at Anne lige gav den en ordentlig behandling. Så jeg er klar til at rejse til USA på fredag. Jeg skal lige lave noget hurtigt arbejde og udgive et indlæg. Lægge sidste hånd på en video. Og så skal jeg ud til min søster og spise og se mine små nevøer. Har du savnet Master? Ja? Hvorfor det? Det er fordi Master hun er ved at lave en video. Om hvordan sådan en... Det skal være stor kamera. Master bruger lige det lille kamera lige nu. Hvorfor det? Fordi det er lidt nemmere at slæbe rundt på. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go. Det er i morgen, at jeg rejser til USA.
hvor jeg skal være i 2,5 uger, og det betyder også, at dagen i dag bare skal gå med at pakke og gøre klar og lukke og slukke alt, hvad der nu skal klares inden. Jeg er faktisk mega travlt. Det har jeg altid, når jeg skal rejse, fordi der er altid så meget, der skal ordnes. Men jeg har lært af min fejl, så i dag har jeg faktisk bare holdt fuldstændig fri for aftaler og den slags. Pakke og gøre klar. Jeg har lavet noget andet spændende, mens jeg var på farten, og det var at hente sådan en her. Og jeg har faktisk gået i åbnet den endnu, men det tænkte jeg, at I lige kunne være med til. Det er jo selvfølgelig min seneste ordre fra Asos, og jeg tror, der er rigtig mange gode ting deri, så jeg skal lige gå i gang. Som jeg slet ikke har fortalt i nogle af de andre videoer, det er, at jeg har en lille roomie den her uge. Og det er da Anne. Som er i fuld gang i køkkenet. Hvad laver du? Jeg laver alle mulige former for grøntsager, proppet oven i hinanden og blandet. Og Anne, hun er hjemme fra hvor er du på? Irak. Fra Irak? Ja. Så hun er hjemme her i lejligheden, som jo egentlig rigtig er hendes lejlighed. Men nu bor vi her sammen. Nu bor vi her sammen. Når vi er her. En sjøn gang imellem. Kommer der en spontan gæst? Jeg står her i lufthavnen, fordi det er i dag, jeg rejser til USA. Og det glæder mig simpelthen meget til, men jeg har lige sådan 20 timers flytur foran mig. Så derfor tror jeg egentlig, jeg vil stoppe filmen nu, så jeg kan komme i gang med at lave en vlog fra min rejse. Jeg håber, I synes, det har været sjovt at følge med den her uge. Det synes jeg, det har været mega sjovt at lave. Så det gør vi igen, og det er mega akavet, når folk kigger. Der står jeg og snakker om det selv.